Vi har simpelthen inviteret de fedeste mennesker, man kan forestille sig. Konceptet for den her session, vi har lavet i dag, det var, at vi ville samle vores helte. Og vores helte er nogle af dem, som inspirerer os, og som vi lærer rigtig meget af. Så vi har fået Kristian Leth, vores mentor, kan man nærmest sige, med på guitar. Så Peter Urhbrand, som er den store violinspillemand fra Fanø, som også er en kæmpe inspirator for os. Så er der Poul Bjerager, en fantastisk spillemand fra Roskilde, som også spiller violin. Og så er der Gustaf Ljunggren, en multiinstrumentalist, som er sådan en magiker. Og så er der Hugo Rasmussen, som er den her legende på kontrabas, som spiller helt fantastisk. Og det er jo ligesom sådan et dream team, som vi har drømt om at sætte sammen, og det lykkedes, så det var fedt. Stykket hedder Månen over en ghetto, og jeg skrev det her stykke musik, mens jeg boede i Stockholm. Jeg boede i en lille forstad til Stockholm, som hedder Tensta, og det er et ghettoområde, hvor der bor over 100 nationaliteter. Så der er ret sådan høj koncentration af indvandrere, og alle har ligesom hver deres historie og årsag til, at de havnede i det her ghettoområde i Sverige, eller i Stockholm. Og så sad jeg en aften og kiggede ud fra min lejlighed, havde udsigt ud over hele det her ghettoområde, og der var da den flotteste måne, der ligesom havde lagt sig hen over Tensta. Og så sad jeg funderet over det her med, at vi har så svært ved at finde ud af det sammen. Alle de her kulturelle forskelle, der er. Og så sad jeg funderet over det her med, at vi alligevel alle sammen sidder og kigger op på den samme måne, som i aften var sådan utrolig smuk og rund. Og det satte mig i gang med at skrive det her stykke musik, som vi har indspillet. Mike learns to rock, let's take one. Thank you.
lave en, der er lidt dårligere. Ja.